Netværk for mig er styrke, og i det her netværk finder vi inspiration mellem hinanden og har mulighed for at give inspiration videre til andre. Netværk for mig er berigende, det er mangfoldigt, det er en glæde, og det er fucking amazing. Passion og netværk, det hænger sammen for mig. Netværk for mig er sådan en slags raket, som både løfter mit budskab og får mig helt op i fugleperspektiv, så jeg kan se min vej tydeligere og komme bredere ud. Netværket det er simpelthen som en ekstra fantastisk kollega for mig. For mig er netværk en dynamisk organisme, der nærer sit indre liv på en måde, så støtte og nye talenter og idéer spreder sig som ringe i vandet. Netværk for mig det betyder en tryghed i, at jeg altid har noget at falde tilbage på, og specielt nu, når jeg skal rejse til et andet land, så ved jeg, at der altid er nogen her i Danmark, der venter på mig. Netværk for mig betyder sammenhold, kærlighed og styrke. Og et netværk for mig er en måde at komme ud med sig selv på og dele glæde både i netværket og inspirere hinanden, men også at komme endnu bredere ud og inspirere andre mennesker på præcis samme måde. Netværk for mig er både inspiration, men det er også læring, og dermed meget, meget berigende. Jeg er med i netværk, fordi jeg mener, at kvinder, der er stærke og står sammen, kan gøre en stor forskel. Så jeg synes, det er rigtig inspirerende, og så kan jeg godt lide, at man slår ressourcerne sammen for at hjælpe andre.